Hej, velkommen til den her video og glædelig 1. december. Jeg elsker december, og jeg har glædet mig så meget til, at denne bliver jul, så man kan bage småkager, høre julemusik, synge julesang, pynte op. Og nu når jeg snakker om det med at pynte op, så det jeg skal i dag, det er, at jeg skal pynte op ved mine dyr. Jeg skal pynte op ude ved kaninerne, op ved marsvinets bur. Hvis jeg får tid til det, så pynter jeg også op på mit eget værelse, eller så gør jeg det selvfølgelig en anden dag, fordi der skal selvfølgelig være julepynt på mit værelse. Jeg har fundet nogle ting fra julekassen, som jeg tænker, jeg kunne bruge ude ved kaninerne, så dem vil jeg gå op og hente nu.